Hjertelig velkommen til Thorvald Hansen Brass hjemmeside. Vi har opkaldt vores ensemble efter Thorvald Hansen, der var solotrompetist i Det Kongelige Kapel lige efter år 1900. Ham sætter vi meget pris på. Han var jo meget dygtig som udøvende musiker, som organist, dirigent, og så var han også komponist. Og et centralt stykke i vores repertoire, det er hans kvintet for messingblæsere. Et af de få stykker i romantisk stil. Det er egentlig en kvartet, som jeg har omarbejdet lige til vores besætning. Vores trompetist Kjetil Christensen har arvet en del skitser fra sin lærer på konservatoriet, og dem har han sammen med mig og Daniel Drage fået skrevet ud, sådan at man nu snart kan høre nogle solokoncerter for messingblæserinstrumenter og symfoniorkester.